Tænk over, hvilken studieform, der passer dig. Kan du godt lide at arbejde i grupper, eller vil du helst arbejde alene? Hvor vil du gerne studere? Der er rigtig mange spændende studiebyer, og har du overvejet dem alle? Tænk over, hvilken uddannelsestype du er. Vil du gerne have erhvervserfaring under uddannelsesforløbet, så en professionsbachelor nok din vej. Undersøg uddannelsens jobmuligheder og hvad du kan blive. Mød uddannelserne. På UC Syds Instagram-profil har vi hver uge en ny studerende, der viser studielivet frem. Måske bliver du inspireret.